Jeg vil gerne fortælle lidt om skalarprodukter. Og skalarprodukter det er et vigtigt hjælpemiddel inden for vektorer. Man kan nemlig ikke gange to vektorer med hinanden. Det man i stedet for kan gøre, det er, at man kan finde skalarproduktet af to vektorer, som også kaldes prikprodukter. Hvis vi har en vektor A, som har koordinaterne A1, A2, og en anden vektor B, som har koordinaterne B1, B2. Så kan vi finde skalarproduktet af vektor A og B, og det gør man på denne måde. A1, A2 prikket med B1, B2. Så tager man første koordinaterne af gange om hinanden og lægger dem til produktet af anden koordinaterne. Så vi har altså A1 gange B1 plus A2 gange B2. Og det er altså sådan, vi finder skalarproduktet af vektor A og B. Der er 4 regneregler inden for skalarproduktet, og den første det er den kommutative lov. Den kommutative lov siger, at det er ligegyldigt, hvilken rækkefølge man prikker vektorer i. Så derfor er vektor A prikket med vektor B lig med vektor B prikket med vektor A. Den anden regneregel det er den distributive lov. Den distributive lov siger, at hvis man vil prikke en vektor med en vektorsum, så skal man prikke vektoren med hver af vektorerne, altså ligesom prikke ind i parentesen. Så hvis man har en vektor A, som man gerne vil prikke med en vektorsum, vektor B plus vektor C, så er det det samme som at sige vektor A prikket med vektor B plus vektor A prikket med vektor C. Den tredje regneregel det er multiplikation med tal. Den her regneregel den siger, at hvis man vil gange et tal med et skalarprodukt, så skal man først gange tallet med den ene vektor, og derefter tage skalarproduktet, eller man skal tage tallet og gange med den anden vektor, og så tage skalarproduktet. Så vi har t gange vektor A prikket med vektor B er lige med t gange vektor A prikket med vektor B, som er det samme som vektor A prikket med t gange vektor B. Den sidste regneregel det er længde og skalarprodukt. Den regneregel siger, at hvis man prikker en vektor med sig selv, så er det det samme som længden af vektoren i anden. Så vi har vektor A, som vi prikker med sig selv, og det giver så længden af vektor A i anden. Jeg vil gerne bevise de her 4 regneregler, og måden jeg vil gøre det på, det er, at jeg vil udregne venstresiden og højresiden hver for sig, og se om de giver det samme resultat. Så vi starter med den kommutative lov, og tager venstresiden her, vektor A prikket med vektor B. Så venstre, vektor A prikket med vektor B. Så tager vi vektor A's koordinater, A1, A2, prikker med vektor B's koordinater, B1, B2. Så får vi A1 gange B1 plus A2 gange B2. Højre siden, det er vektor B prikket med vektor A. Der tager vi vektor B's koordinater først, B1, B2, og prikker med vektor A's koordinater, A1, A2. Så får vi B1 gange A1 plus B2 gange A2. Men da orden med multiplikation den er ligegyldig, så kan vi altså lave om på højre siden og sige A1 gange B1 plus A2 gange B2. Og så får vi jo altså det samme resultat på både venstre siden og højre siden, og dermed så er den kommutative lov bevist. Hvis vi går videre til den distributive lov og tager venstre siden, så er det vektor A prikket med vektorsummen og så skriver vi vektor A's koordinater A1, A2
prikket med B1 plus C1, B2 plus C2. Så kommer der til at stå A1 gange B1 plus C1 plus A2 gange B2 plus C2. Og sidst så bliver det så A1 gange B1 plus A1 gange C1 plus A2 gange B2 plus A2 gange C2. Højre siden, den hedder vektor A prikket med vektor B plus vektor A prikket med vektor C. Så tager vi altså vektor A's koordinater, A1, A2, prikker med vektor B's koordinater, B1, B2, plus vektor A's koordinater igen, A1, A2, prikket med C's koordinater, C1, C2. Så får vi her, at A1 gange B1 plus A1 gange C1 plus A2 gange B2 plus A2 gange C2. Og her, venstre siden og højre siden giver det samme resultat, så på den måde er den distributive lov også bevist. Jeg tillader mig lige at viske lidt ud, så jeg kan have plads til de to andre. Den tredje var multiplikation med tal, og der har vi i det her tilfælde både en venstre side, en midte og en højre side. Vi starter med venstre siden igen, som hed t gange skalarproduktet A og B, som så hedder t gange vektor A prikket med vektor B. Så får vi, at sætter t uden for parentesen, t gange A1 gange B1 plus A2 gange B2. Ja, så ganger vi t ind i parentesen, t gange A1 gange B1 plus t gange A2 gange B2. Det var venstre siden. Så tager vi midten. Det er t gange A-vektoren prikket med B-vektoren. Så der skriver vi t gange A1, t gange A2 prikket med B1, B2. Her får vi så t gange A1 gange B1 plus t gange A2 gange B2. Så indtil videre er venstre siden og midten, det giver det samme resultat. Så prøver vi med højre siden, som er vektor A gange med t gange vektor A prikket med t gange vektor B. Vektor A prikket med t gange vektor B. Så har vi A's koordinater A1, A2 prikket med t gange B1, t gange B2. Så kommer det ud som A1 gange t gange B1 plus A2 gange t gange B2. Og her kan vi igen rykke rundt, da ordenen ikke er vigtig. Så vi skriver t gange A1 gange B1 plus t gange A2 gange B2. Og så får vi altså det samme resultat både på venstre siden, i midten og på højre siden. Så multiplikation med tal, regnereglen er også bevist. Ja. Ups. Den sidste regneregel, længde af skalarprodukt. Der tager vi venstre siden, vektor A prikket med vektor A. Så har vi A1, A2 prikket med A1, A2. Det bliver A1 gange A1 plus A2 gange A2. Og det kan vi lige reducere til A1 i anden plus A2 i anden. Højre siden.
det var længden af vektor A i anden, og det kommer til at se således ud. A1 anden plus A2 i anden, og når det så reduceres, så kommer der bare til at stå A1 i anden plus A2 i anden. Og på den måde så giver venstre siden og højre siden det samme, og den sidste regneregel er bevist. Det skal lige siges til allersidst, at hvis et skalart produkt giver 0, så er det altså fordi, at vektorerne de står vinkelret på hinanden, eller at det er en nulvektor.